Vi har udsendelser til Danske i Østen, Australien og New Zealand hver tirsdag, torsdag og lørdag i tiden fra kl. 10 til 11 a.m. Greenwich Mean Time. Her er København verdens centrum, og herfra står der vores udsendelser ud på 88 til Østen, den der ligger i Bangkok. Skal min udsendelse også til Østen? Ja. TV med ret uændret temperatur og efterhånden på ny byder. Og her med slutudsendelsen fra meteorologisk. Hvad tænker du, hvad er det? Det er vist mig en vand. Staten Sømvig. Nå. Og hvad er det med jer? Vi har 51 klasser. Det kan det ganske præcis. Ja, det er det, sagen drejer sig. Ja, det er nogle klasser. Og hvordan fordeler det sig? Det har vi har 46 klasser jomfruvogn og 4 klasser og torsk og lidt brystbønder og sådan noget andet forskellige. Ja, det er faktisk med dem. Ja, det er sådan det gennemsnitlige. Det gennemsnitlige, ja. Ja, og hvornår skal de ud igen? De skal ud sidst, når vi er klar igen hans aften, så skal vi gå ud på dem igen. Ja, ja. Held og lykke med det. Jo, tak. Så vel. Og så bringer vi fiskeudseringerne til Skagen Fiskeauktioner, hvor der i dag er tilført 13.000 kilo fisk fordelt på 25 både. Fiskeauktioner, hvor der i dag er tilført 13.000 kilo til Skagen Fiskeauktioner, hvor der i dag er tilført 13.000 kilo fisk fordelt på 25 både. Danmarks Radio København. De har i dag middagsportering til kl. 14. Televisorskin overholdsorkester indleder med en sangbar af kanten. Bolivia frem til Bolivia. Det er musik, der er til derfor. Det er musik, der er til derfor.